suppen, der starter du med at lægge din butternut squash, som er lidt marineret, nede på bunden af din tallerken. Derefter kommer du din Mazzancolle rejer, som er rå, her på toppen. Og herefter rosme, sammen med din tallerkensmækker. I bund er din jomfruhummerbisk reduktion og din pighvarfond. Og din basilikumolie.